op ad bakkechip. Det kan for nogen være en tricky sag. Jeg vil vise dig, hvilken to muligheder du har, når du ligger og har et op ad bakkechip. Mit navn er Nicolaj Sæti. Jeg er træner i Dansk Golf Akademi, og i dag er vi i Indoor Golf i Kokkedal. Og jeg vil snakke en lille smule om, hvilke to muligheder du har, når du ligger og har et op ad bakke chip, ligesom jeg har lige her. Mulighed nummer et, det er, at vi skal have køllen til at svinge med bakken. Det vil sige, at køllen skal bevæge sig lidt mere opad, i det vi rammer bolden, i og med bakken går opad. Og hvordan gør vi så det? Jo, jeg vil forestille mig, at vi stiller os lidt bredere, så vi kan holde balancen. For det vi skal gøre, det er, at vi skal have tiltet overkroppen med bakken. Så mere afstand mellem fødderne, så vi kan holde balancen, og så tilter vi overkroppen med bakken. Det er den ene ting. Den anden ting, du også skal gøre, det er, at når du svinger, så skal du måske have dine hænder. De skal føles lidt længere væk fra kroppen, i det du kommer hen til bolden. Så lidt bredere, som jeg kalder det. Og så når vi svinger ned mod bolden, så skal du så på vej igennem have hænderne lidt tættere på kroppen. Så bred på vej nedad, smal på vej på den anden side. Den ting plus overkroppen er tiltet, vil gøre, at køllen bevæger sig mere op langs bakken, i det vi rammer bolden. Jeg prøver lige at demonstrere en gang. Bred opstilling, overkroppen er tiltet med, bred med hænderne og smal med hænderne på den anden side. Det er mulighed nummer et. Bolden kommer ret højt, når jeg gør det her, så måske du skal tage et jern, der har lidt mindre loft, når du gør det. Mulighed nummer to, det er, at vi faktisk modvirker bakken. Det vil sige, at vi gør meget af det modsatte, det jeg lige har sagt. Jeg vil stille mig lidt bredere, lidt smallere. Jeg vil faktisk læne mig lidt ind mod bakken. Hænderne er lidt fremme også. Og så vil jeg lave et hak ind i bakken. Så faktisk prøver jeg ikke at svinge køllen videre, i det her ramt bolden. Men jeg er forberedt på, at køllen den hakker og sætter sig fast i græsset. Det er også en mulighed. Det der er enormt vigtigt, og det der er alt afgørende, når du laver den her mulighed her, det er, at du rammer bolden først. Fordi når vi læner os ind i bakken, og vi tilter køllen sådan her, så vil den skarpe forreste kant, den vil grave sig ned i græsset. Og hvis du ikke rammer bolden først, så kommer bolden måske kun hertil. Jeg prøver lige at demonstrere en gang. Lidt smallere her. Vægten ind i bakken, hænderne lidt fremme. Måske bolden en lille smule tilbage i stansen. Det gør lidt større chance for at ramme bolden først. Meget vigtigt, at vi rammer bolden først, ellers så går det helt galt. Og så egentlig en ret simpel bevægelse. Eller det der. Vær forberedt på, som sagt, at køllen den kan godt sidde fuldstændig fast i græsset. Derfor skal du ramme bolden først, når du gør det her. Prøv begge muligheder, næste gang du har det op ad bakke chip, og find ud af, hvad for en der passer til den situation, du står i. Rigtig god fornøjelse med det.